Flugten fra et islamistisk præstestyre i Iran førte for 25 år siden muslimen Fredun Khudavandagar til Danmark. I dag der hedder han Peter Vangaard. Han er kristen og stiller op til kommunalvalget som kandidat for Dansk Folkeparti. Velkommen til, Peter Vangaard. Tak skal du have. Peter Vangaard er lidt nemmere end Fredun Khudavandagar. Ja, jeg har øvet mig på det. Ja, det er helt sikkert. Umiddelbart, så ligner du jo ikke prototypen på en kandidat. Nej, for Dansk Folkeparti. Først jeg skal sige tak for Danmark og danskerne, og til jer. De har givet mulighed til mig. Jeg står her fra en TV-kamera og siger min mening, uden jeg bliver tævet ihjel. Ellers godt, og jeg siger tak for det. Ja, for det var noget af det, der ligesom førte dig til Danmark. Det skal vi nok komme ind på om lidt. Men hvad siger folk, når de hører, at du stiller op for Dansk Folkeparti ved kommunalvalget? Først min familie bakker mig op. Og mine venner rundt omkring, de bakker mig op. Og så nok, det mange fremmede os bakker mig op. Hvis vi vender tilbage til 1984, det er der, at du flygter. Hvorfor var det, og du hed Fredun Khudavandagar? Hvorfor er det, du flygter? Ja, det er fordi dengang, jeg var vognmand. Jeg købte med lastbil fra Iran til Europa og tilbage til Iran. Jeg havde illegale aviser fra 84, fra 79, indtil 84. Men 84, det blev opdaget, og så min kone ringer til mig. Til Teheran. Jeg var i Teheran hos dem. Jeg skal ikke komme hjem. De venter på mig. Fordi når du har illegale aviser mod islamistiske præstyre, det er to muligheder. Enten er jeg flygt, enten du bliver henrettet. Så jeg valgte flygt fra Iran sammen med familien. Det var to børn dengang. Og I kommer så til Skive. Siden flytter I til Ikast, hvor du og din kone får job. Ja. Lige pludselig så hedder du Peter Vangaard. Hvordan gik det til? Ja, det er fordi vi for det første flyttede fra Skive på grund af fine job. Og det var masser af muligheder dengang. Vi vil gerne ikke hænge på dansk samfund. Vi vil gerne tjene og arbejde selv vores egne penge. 1986, vi fik en lille pige, Anna. Lige efter en måned, jeg sidder i stuen og ser fjernsyn. Pludselig, jeg hører din stemme, siger til mig tre gange, vi skal dybe Anna. Hvad var det? Jeg vil det ikke. Jeg kan ikke forklare. Så jeg tog telefonbogen og kiggede efter præsten. Hvem var præst i Ikast? Så jeg fandt præsten og ringer til ham og spørger ham, kan du hjælpe os? Han siger, ja. Jeg siger, vi vil gerne dybe vores barn, Anna. Han spurgte mig, hvem er jeg? Jeg siger, vi vil gerne dybes alle sammen. Og efter dyben, jeg kom hedder Peter Vangaard. Fordi jeg valgte navnet fra Bibelen. Og Peter, det er en disciplin i Bibelen. Og Vangaard, det betyder indstillet som vand springer. Ja. Og hvordan var det så at være iraner og konvertere til kristendommen og så bo der? Ja, i starten vi havde et problem, fordi vi boede i Ikast. Det var nogle bolokker, som boede mange fremmede. Det startede at kaste i sten til vores vindue hver aften. Og midt i gårgaden i Ikast, jeg bliver truet til livet med en mand, som han havde kniv med. Og efter den, jeg bliver tævet med en mand, som jeg kendte ham aldrig, med basketballbat. Så alle den der, det skete i Ikast, det er hos politi i Ikast dengang. Men når der sker sådan nogle ting, har du så tænkt tanken, er det her værd? Ja. Det er det. Det drejer sig om frihed. Ingen har ret tage min frihed, demokrati og ytringsfrihed fra mig. Ingen. Jeg er fri mand i Danmark, og jeg finder mig aldrig nul mennesker, enten det er dansker eller islamister, tager min frihed fra mig. Aldrig. I 2003 så flytter du til hovedstaden, og du beslutter dig også så for at gå ind i lokalpolitik på Frederiksberg. Hvorfor gør du det? Ja, det er fordi, da Mohammed-tegningerne kom frem, og nul imamer rejste herfra til Mellemøsten og hissede folk op.
Det starter brænder vores danske flag. Danske flag. Det gjorde rigtig ondt i mit hjerte. Det gjorde rigtig ondt, fordi jeg har mistet min flag en gang. Men denne gang, jeg vil ikke miste min danske flag, fordi jeg er en del af danske flag, og danske flag er en del af mig. Derfor jeg har her det her danske iraner. Hvorfor er det, du vælger Dansk Folkeparti? Der er jo nogen, der synes, det er et fremmedfjendsk. Ja, for det første, det eneste parti i Danmark, som er troværdig, det er Dansk Folkeparti. Det eneste parti, det eneste parti, man kan stole på, det er Dansk Folkeparti. Det eneste parti, som når det siger nul, og det mener os. Derfor jeg valgt Dansk Folkeparti. Jeg har oplevet andre partier, som siger nul, men aldrig kommer, siger den rigtige befolkning i Danmark. Jeg vil sige tak, fordi du kom. Peter Vangaard, tidligere Fredon Rodavandagang. Held og lykke. Det er mig, jeg skal til. Tak. Og tak, jeg måtte være i dag. Tusind tak.